Her introducerer jeg så termodynamikkens tre love. Den første lov siger, at der er to former for energi, eller to måder, energien kan ændre sig på. Det ene det er ved varmeoverførsel, og det andet det er ved at udføre arbejde. Og det er det. Så det vil sige, hvis man tager de to ting i betragtning, så er der ikke noget energi, der kan tabes eller dannes spontant. Det kan kun ændre sig ud fra de to processer. Så har vi anden lov, og der er mange måder at udtrykke den lov på. Den ældste måde, den først blev udtrykt på, det var, at varme overføres spontant fra varme til kolde legemer. Og her spontant, det er den vigtige del af sætningen. Så den anden lov drejer sig om, hvorfor noget foregår spontant. Og det med varmeoverførelse fra varme til kolde legemer, det blev så skrevet sådan her. Altså hvis temperaturen for det varme legeme, det er selvfølgelig større end temperaturen for det kolde legeme. Og det vil sige, hvis man dividerer varmen, man overfører med temperaturen, så kan man en måde at udtrykke den her sætning på. Matematisk det er så ved den her måde. Ikke? Det her det er et mindre tal end det her, derfor er det her et større tal end det her, og derfor er forskellen positiv. Og det bruger man så, måden eller grunden til, at man skriver det på den her måde, det er så, at man kan definere entropi, den termodynamiske definition af entropi, sådan her. Så det er altså varmeoverførsel divideret med temperaturen. Og her har vi så det der lille REV, det betyder reversibelt. Så det vil sige, at den her definition gælder kun, når varmeoverførsel, den varme, der bliver overført, er så lille, at den ikke påvirker temperaturen. Og hvis temperaturen ikke er påvirket, det betyder sådan set, at varmeoverførselen kan gå i begge retninger. Ja. Ikke? Fordi det ene legeme er hverken koldere eller varmere end det andet. Og det betyder så, at man er i ligevægt. Så det her gælder sådan set, det gælder kun for meget små overførsler af varme. Men hvis vi definerer entropien sådan her, eller ændringen i entropien sådan her, så kan man så skrive det her udtryk på en anden måde, nemlig sådan her. Det vil sige, at universets entropi stiger altid for en spontan proces. Til sidst har vi så det tredje lov, som bare siger, at entropien ved 0 graders Kelvin er 0. Og det giver så en reference til at udregne entropier for andre temperaturer. Okay, vi kan så bruge den anden lov til at introducere fri energi-konceptet. Og det starter vi sådan set med her. Vi har universets entropi, og det ved vi, det stiger altid for en spontan proces. Hvis, det vil sige, at det her det er altid større end 0. Hvis det her er lige med 0, det betyder, at vi er ved ligevægt. Og en definition for det er så, at universets entropi ikke ændrer sig. Universet, det deler vi så op i to dele. Når vi laver et eksperiment for eksempel, så har vi et reagensglas for eksempel, hvor eksperimentet, det kemiske reaktion foregår, og det kalder vi systemet. Og resten, det er så det, man tit kalder et bad. Og det gør man, fordi det har en konstant temperatur. Men det er sådan set resten af universet, og det tilnærmer vi så her som et glas her med for eksempel vand med en konstant temperatur. Og når vi snakker om kemiske reaktioner, så er det så systemets entropi, vi snakker om. Og vi ved, at det plus vandets entropiændring, det vil så altid være større end eller lige med 0. Måden du ændrer badets entropi på, det er så ved varmeoverførsel. Så hvis du hvis reaktionen herover udvikler varme, så vil den varme blive overført til badet, og så stiger entropien. Eller omvendt, hvis det her er en endoterm reaktion, så trækker den varme fra badet for at bibeholde den samme temperatur. Varmeudvekslingen, den er selvfølgelig symmetrisk, det vil sige, altså den varme, der bliver overført til badet,
det er den varme, der forsvinder fra systemet. Så der kommer et minustegn her. Og som vi ved fra første lov, der er to måder, at du kan ændre den indre energi på. Det er så ved varmeudveksling eller ved at foretage arbejde. Og arbejdet her, det vil så komme hvis fra en ændring i volumen af systemet her, som så vil trykke, for eksempel hvis volumen udvider sig, det vil trykke mod den atmosfæriske tryk, og det kræver noget energi, som så forsvinder og ikke bliver overført som varme, men i stedet bliver brugt til at modarbejde trykket. Og det vil så sige, at ændringen i varmen, der bliver overført eller der bliver udvekslet med systemet, det er så den indre energi af systemet plus det her arbejde. Så det sætter vi ind her. Og så omdefinerer vi lidt, sådan at vi ganger for eksempel med t og trækker det hele fra, eller ganger med minus t, kan man sige. Og så får vi det kendte udtryk her, ikke? Vi har minus t gange ændringen af systemets entropi, og så det her, og det er jo entalpien. Og så ændringen i systemets entalpi minus t gange ændringen i systemets entropi, det giver så en fri energiændring af systemet. Og for en spontan proces, så skal det være mindre end 0. Og det er simpelthen en omformulering af den anden lov. Ved ligevægt, der har vi så et lighedstegn her. Og det vil så sige, at vi har en definition for ligevægt. Ligevægt, det er, når systemets fri energi er lige med 0. Og det med en hel masse mere matematik, det giver så anledning til denne her udtryk, det her udtryk for ligevægtskonstanten. Så det vigtige her, det er sådan set en definition af systemet. Vi skal være opmærksom på, når vi siger entropi og fri energi og entropi osv., at vi næsten altid mener entropien af systemet. Det vil sige der, hvor reaktionen sker. Okay, så det er meget vigtigt at holde styr på den fri energi og standardfri energi. Så her er nogle sætninger eller nogle udsagn om fri energi og standardfri energi, men kun en af dem her er sandt. Så hvilken en er det? Tryk på pauseknappen, tænk over det, og når du er klar til at svare, så tryk play. Klar? Okay, det er så B, men vi tager dem fra ovenaf. Så den fri energi er ikke uafhængig af koncentration. Den fri energi er lige med standard fri energi plus en term, som afhænger af koncentrationen. Så det her, det er begge, både fri energi og standardfri energi afhængig af koncentration. Standardfri energi, det er bare den fri energi ved en bestemt koncentration. Ændringen i fri energi, delta G er ændringen i fri energi for blandingen af reaktant og produkt. Hvorimod standardfri energi er forskellen i fri energi af reaktant eller produkt i deres standardtilstand. Ja. Og det er nemlig forskellen mellem det. Så fri energi, det der skal være ændringen, der skal være 0 ved ligevægt, det er den fri energi, der er en blanding. Det vil sige, den har bidrag for både den fri energi af reaktant og fri energi af produkt. Hvorimod delta G standard, det er fri energi af de rene stoffer ved en bestemt tilstand. Den her, den er også forkert. Delta G er fri energiændring ved tryk andet end 1 bar, hvorimod delta G standard er fri energi ændring for et tryk ved 1 bar. Nej, fri energi standard her, det er fri energi for rene stoffer, hvorimod delta G er fri energi for blandingen af reaktant og produkt. Og delta G standard er heller ikke den lavest mulige værdi af G. Som sagt, delta G standard er simpelthen den fri energi af et rent stof ved en bestemt standardtilstand.